Det er en række chokerende billeder og oplysninger, som fagbladet 3F kan afsløre den 29. oktober 2018. Slumlejren, som området hurtigt bliver døbt, ligger ved Padborg, tæt på den tyske grænse. Stuvet sammen under presenningen på en lastbilstrailer eller under usle og uhygiejniske boligforhold i gamle udtjente skurvogne eller barakker, er en lang række filippinske og srilankanske lastbilchauffører parkeret på ubestemt tid. Af frygt for repressalier udtaler chaufførerne sig anonymt. We live in a small room. We don't have kitchen. We only cook outside the containers. Altså da jeg så de der billeder fra lejren, der tænkte jeg, det er simpelthen løgn, ikke? Det er simpelthen løgn, at vi her i vores smørhul, i vores velfærdssamfund, alligevel åbenbart får sådan nogle lommer af fattige parallelsamfund, hvor man behandler folk så uværdigt og så respektløst. Det er så forarveligt. Det er så provokerende. Det er jo en slumlejr. Det kan jo ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt, et, at mennesker lever på den måde, to, at nogle arbejdsgiver opfører sig sådan, og tre, at de ting, som vi alle sammen har brug for, at de bliver transporteret af mennesker, som har sådan nogle arbejdsvilkår. The life in the camp or the vicinity of the company is not normal. Jeg har aldrig drømt om, at jeg skulle opleve noget som det her. Jeg har aldrig drømt om, at nogen kunne synke så dybt, at man behandler mennesker på den her måde. At work, they treat us like not humans, and they talk a lot. They call us monkeys. De 27 chauffører i slumlejren er ansat i et polsk datterselskab, ejet af det store danske vognmandsfirma Kurt Beier Transport AS, der har hovedsæde i Esbjerg. Når de ikke er på job på vejene i EU, er lejren i Padborg et af flere steder, hvor de opholder sig. I alt har Kurt Beier Transports datterselskab i Polen haft 200 filippinske chauffører ansat. Her fra hovedsædet i Esbjerg styres en række virksomheder og datterselskaber i Polen, Rumænien og Litauen. Alene i Danmark omfatter Kurt Beier-koncernen 11 virksomheder. I Danmark har koncernen en egenkapital på 225 millioner kroner. Kort før afsløringen af selskabets slumlejr i Padborg, kalder direktøren Carsten Beier forholdene for de mange chauffører for fornuftige. Senere ændrer han dog forklaring. Vi har fejlet med noget rengøring, og det har ikke været godt nok. Vi har gentagne gange forsøgt at få Carsten Beier til at medvirke i denne film, men han ønsker ikke at medvirke. Også fagbladet 3F har gentagne gange forsøgt at få Carsten Beier i tale, men uden held. I et tidligere interview med Danmarks Radio afviser Carsten Beier dog kategorisk, at der skulle være tale om menneskehandel. Jeg er helt sikker og overbevist om, at vi ikke har gjort noget strafferetligt forkert. Vi har overholdt alle love og regler. Men det er ikke her i hovedkvarteret i Esbjerg, at de mange udenlandske chauffører skriver under på en kontrakt, der giver dem en løn på mellem 7 og 8.000 kroner om måneden. Eller hvad der svarer til omkring 15 til 20 kroner i timen. Det er i stedet hos Kurt Beier Transports udenlandske datterselskab, HBT Internationale Transporte, der ligger i det nordlige Polen. Her fremgår det, at løn og diæter samlet set udgør 1.060 euro, eller lidt under 8.000 kroner om måneden. Og har man en arbejdstilladelse i et EU-land, så er det muligt at køre lastbil i samtlige EU-lande. Da fagbladet 3F besøger nogle af de filippinske chauffører i Polen, er det ikke den røde løber, der bliver rullet ud for journalisterne. In a moment you will be thrown out. I do not have the force for this. In a moment the owner will call the police. All right? Og personalechefen for Kurt Beier Transports polske datterselskab afviser al kritik. So it is not true that they have bad conditions. Of course, Polish people, when we join EU, our drivers also run away. They are working in Denmark, they are working in Norway. We are missing them. So we have to get drivers from somewhere else.
And that's why we open for Ukraine drivers, for Philippine drivers. Dagen efter afsløringen af slumlejren i Padborg rykker de danske myndigheder ud. Efter Arbejdstilsynets og Åben Rå Kommunes besøg i slumlejren bliver de 22 filippinske og 4 sri lankanske chauffører hentet af politiet for at afgive forklaring. På få dage bliver lejren lukket. Skurvogne og andre midlertidige boliger bliver fjernet af selskabet. Chaufførernes ejendele og fødevarer bliver efterladt hulter til bulter i en lagerhal. As you see, we are in a chaos condition right now, very horrible. And then we are not expecting that this will happen to us. Because, you know, you see that happen. All important things here seem like a bargain, the clothes and the shoes. Everyone are disgusting, you know. Det er Center mod Menneskehandel, eller CMM, der griber ind. Chaufførerne køres til et hemmeligt bosted, og i en måned forsøger Center mod Menneskehandel at hjælpe de enkelte chauffører. Jamen lige nu der har de fået lov at hente deres personlige ejendele, og de skal ud på en udstationering, som CMM de har sørget for, at de får. Afsløringen får også brancheorganisationen Dansk Transport og Logistik, DTL, til at reagere. Det er fuldstændig uacceptabelt, at folk lever under de her forhold og arbejder til den her løn. Det er bizart, at man trækker folk fra den anden ende af kloden til Danmark for at køre i Europa. Og hvor en dansk chauffør, der kører eksport i Europa, typisk får mellem 28.000 og 32.000 kroner om måneden, gør lønninger på 7.000-8.000, det er umuligt at konkurrere for danske vognmænd. Altså det er jo hverken i orden for de mennesker, som får 15-20 kroner i timen, eller for de mennesker, som får en ordentlig timeløn, fordi de hverken kan eller skal konkurrere med timelønninger på det niveau. I et interview med Danmarks Radio forklarer Carsten Beyer, at de lave lønninger er vilkårene i branchen. 20 kroner i timen lyder lavt, men jeg kan kun sige, at vi ligger på niveauet for, hvad andre danske firmaer giver deres chauffører udefra. Hvis man tager hensyn til, at de er ansat i Polen, så synes jeg, at beløbet er i orden. The companies need to pay the workers based on where these operations are. So, for example, if the Romanian driver comes and works in Denmark, for example, of course it has to be paid by the Danish rules because the cost of living in Denmark is by far more expensive. Efter afsløringen af slumlejren siger transportminister Ole Birk Olesen til Fagbladet 3F, at han ikke mener, at han har et ansvar for at lukke hullet i lovgivningen, eller at han i det hele taget kan stille noget op i sagen. Men ministeren ønsker ikke at medvirke i denne film. Når konkurrencen er så hård på, hvem kan have de dårligste lønvilkår, hvem kan have de dårligste arbejdsvilkår, så er det jo helt oplagt, at alle arbejderne i virkeligheden taber. Det her er kynisk spekulation fra en vognmands side, som forsøger at presse tingene længere og længere ned. Jamen det er jo rigtigt, at de her absurd lave lønninger, 15 kroner i timen, ja, det kan man jo af god grund ikke hverken leve eller dø af i Vesteuropa. Men det er jo klart, at hvis man presser folk tilstrækkeligt hårdt, og hvis alternativet er endnu mindre i Filippinerne, hvor man har et endnu fattigere liv, ja, så kan man jo få mennesker til at gøre det mest utrolige. Og det er uværdigt, og det er respektløst for de mennesker, der bliver udsat for det. Vi går ind for EU, vi går ind for arbejdskraftens fri bevægelighed. Men det skal være fair. Hvis man ikke får ryddet op i det her på EU-plan, altså for at vedtage nogle regler på EU-plan, så er jeg bange for, at vi får gule vester overalt. Også arbejdsgiverforeningerne, Dansk Industri og Transport og Logistik blander sig. De kræver en redegørelse fra Kurt Beyer Transport. Vi ser med stor alvor på sagen, som har været skadelig, ikke blot for branchen, men for erhvervslivet som helhed. Men i stedet for at forklare sig, melder Kurt Beyer Transport så ud af begge organisationer med øjeblikkelig virkning. Døgnet rundt, overalt i Europa, kører tusindvis af chauffører fra fjerne lande eller fra tidligere sovjetrepublikker.
De er det hastigt voksende globale markeds nye lastbilchauffører. Det er en benhård branche, hvor konkurrencen om at køre gods så billigt som muligt åbenlyst betyder store forringelser i løn og arbejdsforhold. I fattige lande som Filippinerne eller Sri Lanka er lønninger på omkring 8.000 kroner om måneden, alt andet lige, en væsentlig forbedring i levestandarden. Og netop derfor er det ikke kun vognmanden Kurt Beyer Transport, der har chauffører ansat fra tredje verdens lande. Adskillige store danske vognmænd med datterselskaber i Litauen, Polen og Rumænien benytter sig også af, hvad der under et bliver kaldt filippinerfinten. Det er særdeles kritisabelt, at nogle virksomheder åbenbart har det som forretningsmodel at udnytte og spekulere i reglerne om fri bevægelighed på bekostning af anstændige løn- og arbejdsvilkår. Troels Lund Poulsen har ikke haft mulighed for at medvirke i denne film. Klart, vi har også en kolossal stor opgave i forhold til EU. Dels i forhold til vejparken og de regelsæt, der er der. Men jo også i forhold til at lægge et pres på Polen, som jo nærmest systemimporterer billig arbejdskraft. Og der skal vi altså lægge et pres på dem for at stoppe det her, fordi det er jo en fuldstændig misforstået opfattelse af arbejdskraftens fri bevægelighed, når de importerer billig arbejdskraft til at dumpe det europæiske arbejdsmarked. Når sådan noget som det her sker, så er det selvfølgelig primært vognmændene. Det er dem, der har dem ansat. Det er dem, der finder konstruktioner, hvor de kan ansætte dem på, så de kan undgå ganske almindelige forhold i Europa. Det er ikke kun i slumlejren i Padborg, at lastbilchaufførerne lever og arbejder under slavelignende forhold. På en rasteplads i Tyskland møder fagbladet 3F en række chauffører fra Kurt Beyer Transport. Well, how long time have you lived in this truck? Almost 6 months. 6 months? Yes. And what is your situation now? Well, I'm not really totally complaining, but I wanted the company to be fair. Yeah. Fair, everybody. Not like that other guy who are living in hotel. And other guy who are receiving salary, which is 2,300, and us only 1,000. I think that is not fair. Men at bo i sin lastbil i så lang tid er ikke lovligt, siger en fagforeningsmand fra Holland, som vi har sat i stævne på en rasteplads syd for København. No, this is not normal, and it's forbidden, and it's not how it should be. Truck drivers who drive trucks from 40 tons should treat it with dignity and get fair treatment. But we see that in those cases, workers are treated like animals. It's bad for these workers, but it's also bad for the industry, and in the end, it's very bad for road safety. Det er jo ikke til at leve med, at man kan risikere, hvis man kører på en dansk motorvej med børn på bagsædet, at så kommer der pludselig en chauffør, som er fuldstændig udmattet eller tvunget til at køre, selvom han egentlig er syg. Fagbladet 3F's afsløring af slumlejren i Padborg får hurtigt stor opmærksomhed i udenlandske medier. Og blot få dage efter afsløringen i Danmark kommer det frem, at transportarbejdernes fagforening i Holland allerede har anmeldt Kurt Beyer Transports datterselskab i Polen til det europæiske politisamarbejde Europol for menneskehandel. Because we see that those companies have such international structure with such high numbers of workers, there need to be a strongly European coordinated enforcement action to stop these bandits and to protect workers. Det er som en lavine. DGB, det tyske LO, går også ind i sagen. Ingen i verden burde arbejde under disse forhold. Vi har set dokumentation for, at chaufførerne er ansat af Kurt Beyer Transport, og at de får 500 euro om måneden i løn. Men de burde i virkeligheden få 2.300 euro ifølge tysk mindsteløn.
Men det er ikke kun myndighederne, der tager affære. Også en række store danske speditører og virksomheder reagerer på afsløringerne. Mens de store kunder vender Kurt Beier Transport ryggen, bliver talrige filippinske chauffører kaldt til Padborg. På kort tid er parkeringspladsen fyldt med lastbiler. Den store opmærksomhed får flere af chaufførerne til at håbe på en bedre fremtid. Now we feel safer, unlike before, and now we feel like, and we treated now like human, unlike before. They keep on telling us bad words. They treated us. Bortset fra de 27 chauffører, som bliver indkvarteret under Center mod Menneskehandels Beskyttelse, er der ikke meget at hjælpe at hente for en lang række andre chauffører. Efter at have afleveret deres lastbiler, bliver omkring 40 filippinske chauffører kørt til Polen, hvor flere bliver fyret af Kurt Beier Transports datterselskab HBT. For flere chauffører er det en drøm, der brister. Håbet om at kunne brødføde deres familier hjemme i Filippinerne er vendt til usikkerhed og frygt. You have beautiful things, and you can see, what the imagination. Oh my God, I'm here in Europe. It's a bit of a, we have a picture of my family, but now all of those, that is something like that going, that goes to definitely double. Do you want to come back to the Philippines? Ifølge officielle tal fra 2018 fik 65.218 chauffører fra ikke-lande som Ukraine, Hviderusland og Filippinerne arbejdstilladelse i Polen. Herfra kører de ud i resten af EU. Af dem har Kurt Beier Transports datterselskab i Polen haft omkring 200 ansat. Lande som Polen er generøse til at give arbejdstilladelser til borgere uden for EU gennem forskellige EU-ordninger. I 2018 udstedte Polen næsten 700.000 arbejdstilladelser til mennesker, der bor uden for EU. Det gør det muligt for Kurt Beier Transport at ansætte chauffører fra fattige lande som Filippinerne og Sri Lanka. Om chaufførernes arbejde foregår i f.eks. Danmark, Tyskland eller Holland, så er det stadig til en polsk løn på 7-8.000 kroner om måneden. Langt, meget langt fra intentionerne i de særlige EU-regler. Altså arbejdskraftens frie bevægelighed, det er jo noget, som europæiske borgere nyder godt af, som virksomheder nyder godt af, men som ikke er et redskab til at dumpe lønningerne. Det gør det, at vi kommer i en virkelig ubehagelig situation, fordi der bliver også nogle mennesker bliver udnyttet på en virkelig voldsom måde. Og vi taber alle sammen på det. Det er med social dumping, som det her jo er, at det er ligesom ukrudt, der breder sig i en forårsvarm have. Man skal være over det hele tiden med hakkejernet, for det kommer frem i nye udtryksformer, i nye brancher hele tiden. Men det, man leger med her, det er selve fundamentet for velfærdssamfundet. Når man skal uddanne chauffører til faglært her, jamen, så tager det 3,5 år med praktik og alt muligt andet under kontrol og skoleophold. Så min påstand vil være, det kan jeg ikke bevise, men min påstand vil være, at et minimum 90% af de her folk, de har simpelthen ikke den uddannelse, der skal til for at køre i Europa. Single European market can function only if we also have a very clear and fair social rules. Og det er klart, der er nogle lande, der i øjeblikket tjener penge på det her og har gevinster ud af det. Det er jo deres egen interesse, men det skal vi ikke finde os i. Vi skal prøve at bekæmpe det og sige, prøv at høre, vi er nødt til at have rimelige forhold, og derfor skal vi også have en ordentlig vejpakke. Fagbladet 3F tager til Filippinerne for at møde en række chauffører, der er vendt hjem fra Europa. Nogle frivilligt, andre fordi de er blevet fyret af Kurt Beier Transports datterselskab HBT i Polen. The reason why I'm fired in a company, because he said to me, I'm a leader of the group of Filipino driver, accusing me, and also he led the riot, chaos inside the company.
accusation me, fabricated the story like that. And then also... Peter Senovilla er vred og skuffet. Som den eneste, der tjener penge i familien, er han nu ikke i stand til at betale børnenes skolepenge. Han har derfor anlagt en retssag mod Kurt Beyer Transport og det lokale rekrutteringsfirma for brud på kontrakten. I'm hoping to win the case and I'm hoping to claim all my my needs, my money to paying my did not paying the company 1 year and 2 months. Også andre chauffører vender hjem uden penge. The biggest problem get experience from this company is how they treat the people. And lastly, when I left that company, is they owe my money without any authorization, without knowing about that deduction from my salary. Ferdinand Boccia har fået nok. Han hævder, at han har godt 8.000 kroner til gode, og han vil ikke længere finde sig i, hvordan han blev behandlet. That's because of this experiencing treating. So bad, just like you are treating you, bullying you, just like that. Or they are just like they have no manner to talk to people. You can have push that, please. I will. Vi har gentagne gange forsøgt at få direktør Carsten Beyers kommentar til kritikken. Men han ønsker ikke at stille op til et interview i denne film. I Filippinerne reagerer man også politisk på de mange negative historier fra Vesten. Et udvalg under ledelse af senator Joel Villanueva vedtager et øjeblikkeligt stop for tilladelsen til at søge job i udlandet. Our own people are forced to leave their families and work abroad to be victimized by fraudulent posting in Padborg, Denmark, for example, and elsewhere in the world. It is national abasement that many of our OFWs were promised better opportunities, but instead, they were grossly underpaid, maltreated and abused. Også den nationale myndighed, der er ansvarlig for udsendelsen af filippinske arbejdere til udlandet, slår bremserne i. How could these things happen? No? It's very unfortunate that a very country like Denmark, no, and an employer like this world-class transport corporation or company is not able to provide the minimum standards with respect to the working conditions of our Filipino worker drivers. Under besøget i Filippinerne forsøger fagbladet 3F's journalister at få et interview med selskabet United Premover, men selskabet vil ikke lade sig interviewe. Og United Premover er blevet suspenderet af myndighederne. Så længe de ikke kan sikre, at de filippinske arbejdere får det, de har krav på, får selskabet ikke lov til at udsende flere arbejdere til udlandet. The payment of overtime is not being followed. The mandatory insurance is also not followed. And we also, what is worse, is that we found out that the job site, which is in Poland, was also violated because the workers here, the Filipino drivers, were found working in Denmark outside of the approved job site in the employment agreement. Og det er også slut for Kurt Beyer Transport og deres datterselskab i Polen at hente billig arbejdskraft i Filippinerne. This will also lead to the blacklisting of the foreign employer. Kurt Beyer Transport er efterfølgende blevet anmeldt til politiet af Åbenrå Kommune for overtrædelse af bygningslovgivningen. Samtidig efterforsker politiet fortsat, om Kurt Beyer Transport er skyldig i menneskehandel. Men Kurt Beyer Transport er langt fra den eneste danske vognmand, der henter billig arbejdskraft langt fra EU. Fagbladet 3F kender til flere danske vognmænd, der har udnyttet det,
som kaldes for Filippinerfinden. There is a lot of social dumping going on in European Union. I'm also fully aware of the situation in Denmark, and I need to tell you that this Denmark is not the only case. For chaufførerne fra slumlejren er fremtiden stadig usikker. Nogle har fået job i andre virksomheder til en bedre løn og under bedre vilkår. Nogle søger nye job i EU og hos andre danske vognmænd med udenlandske datterselskaber. Andre sidder tilbage, forgældede og uden job. For dem er eventyret om et job i EU blot en drøm, der brast.